Q1Z, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. Papa Alpha 3 Delta Echo Mike, you are 59157. 008, thank you. Q1Z, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. Q1Z again. Oscar Echo 1 X-ray Alpha 158. Oscar Echo 1 X-ray Alpha 158, over. Oscar Echo 1 X-ray Alpha, my number. Oscar Echo 1 X-ray Alpha, again. 92. Some QSP was under. Thank you, 73. So 158, Oscar Echo 1 X-ray Alpha and QSL 92. Bye-bye. Q1Z contest, Oscar Zulu 4, Echo Denmark Radio. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. Again. Oh, please slowly again. Mexico 4, Papa Oscar Foxtrot, Mike 4, Papa Oscar Foxtrot, 159, over. Thank you for 090 from Golf 4, Germany 4, Papa Oscar Foxtrot, roger. 73 for third fan, bye-bye. Q1Z, Oscar Zulu 4, Echo Denmark Radio. CQ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest, CQ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Lima again. Negative again. Echo 0, Papa Lima Alpha, Papa Lima America. 2 Echo 0, Papa Lima America. 2 Echo 0, Papa Lima Alpha, 160, over. 160, you're 59071 to 0.
771, some splattering. Sorry, bye-bye. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest, CQ contest. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Contest. CQ contest, CQ contest. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Contest. CQ contest, CQ contest. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Contest. CQ contest, CQ contest. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Contest. CQ contest, CQ contest. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Contest. Something 0 again. Golf Mike 0, Yankee Tango November 161. That's number 2, Mike 0, Yankee Tango November, Roger? Thank you. You're 161, 161. My number, please? Your number is 434. Can you please repeat your number? Please, your number, 161, 161. My number, please? Your number is 43, thank you. 73, bye-bye. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest, CQ contest. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Contest. CQ contest, CQ contest. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Contest. CQ contest, CQ contest. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Contest. Echo 77, Echo Alpha. Echo Alpha again. Echo 77, Echo Alpha. Echo 77, Echo Alpha. You're 162. 162, thank you. Bye, man. 006. 006, thank you. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Weather week number 4 again. Negative. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest, CQ contest. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Contest. CQ contest, CQ contest. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Contest. CQ contest, CQ contest. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Contest. CQ contest. Delta Lima 2 again. QSL Delta Lima 2, Fox Delta Mike.
5963. Zero 24024. Vielen Dank, schönen Abend. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Golf 1 again. Golf 1, a question mark, Zulu Delta again. It says Golf 1, Foxtrot Zulu Delta, Fox Zulu Delta, roger. Golf 1, Mexico Zulu Delta, 164, over. 041, roger. 001, thank you, bye-bye. Echo. It's Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. QRZ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. Delta Kilo 9, Alpha Tango. Delta Kilo 9. Delta Kilo 9, Alpha Tango. Delta Kilo 9, Alpha Tango, 165. Roger, roger, thank you. 59005. 59005. 05, thank you. Thank you, good evening. Bye-bye, QRZ. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. Sierra Quebec 6, India Lima Hotel. Sierra Queen 6, India Lima Hotel, you are 166. Can you repeat number? Yes, 166, 166. Thank you very much. For you, 002, 59002, QSL. 002, thank you. Good luck. Thank you, bye-bye. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. Delta Hotel 1, Sierra Bravo Bravo. Delta Hotel 1, Sierra Bravo Bravo, 59167. QSL 167, your 59048, 48, Roger. Mein Nummer bitte? Nummer 0, Nummer 4, Nummer 8, 048, 048, Roger. 048, vielen Dank, bitte. Nummer 48, 048, Roger. Roger, roger, thank you. Bye for now, thanks. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, QRZ. First, Mike Zero. Mike Zero, Mike Charlie Victor, 168. 102, thank you, QRZ. Papa Alpha 7 Tango Golf, you are 169. You are 5917. 17, thank you. Thank you. 73, QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest.
CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. First, Delta Kilo 2. Hello, 006, Delta Kilo 2, Charlie India, 170. 73, QRZ. 1 Tango again. I got only Tango again, please. Echo Alpha 1 Tango, we worked before, sorry. Yes, Echo Alpha 1 Tango, 171, 171, over. Roger, roger, my number. Uh, 33, QSL. Number 8, number 3, thank you. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ
CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. Der er ikke noget at komme efter. Nej, det er lidt tomt lige pludselig. Jeg har sgu haft 4 i dag her, så det. Ja, men tak skal du have. Du kan høre, hvem der er på strækken. Ja, det kan jeg godt, men jeg har lyttet på dig, mens du har sat lidt, så da der ikke var nogen, der svarede, så vil jeg bare lige sige god aften til jer. Jamen, det er sjovt, fordi man har lige haft et periode, hvor man kører 2 og 3 minutter, og så er det bare dødt, ikke? Så jeg er lige kommet hjem fra en fødselsdag, så jeg er lige lidt bånden over, men der er ikke meget at høre. Nej, det er der ikke. Det er også været slut. Jeg blev hentet nu her med kvarter, så det passer meget godt. Ja, så kan vi få vores sundhedsstævn, så det hjælper. Ja, så kan vi jo lege lidt videre i morgen. Jeg har også lavet et helt stort setup for at prøve at lege lidt, hvor meget vi forstyrrer hinanden og sådan noget, men det går da meget godt. Ja. Jeg er også gerne kommet til 46, hvor langt det er kommet med slutstationen. Så vi er på 580. Så er det gået rimelig tidligt at huske på her i eftermiddag. Ja, men altså det er jo, vi starter jo med nummer 1 på hver bånd, ikke? Ja, det er så, de skal foregå der. Så, men men der er jo meget, de er op til, og så fortsat nogen det, det siger jeg. Ja, men jeg er også glad for, at det betyder, at der kommer ud af højtalerne igen lige pludselig jo. Ja, så det er ikke helt fedt, men det bliver fedt. Ja, men jeg tror også, det er sådan, det er som der er sådan 10 minutter kvarter, hvor der ikke sker noget, så kommer der 3-4 stationer, og jeg tror, det er efter hinanden, og så er det ligesom, det bølger lidt afsted med skibet, tror jeg. Ja, jeg har lige hørt Papa Jansen fra Syrien på 40 meter, så den kom ikke igen. Han var også kun 5 ud. Ja, okay, jamen det kan jeg slet ikke høre hernede, hvor jeg sidder. Hernede ved havnen, hvor alle de der lystbåde er med solceller, og jeg ved ikke, hvad de har, generator og sådan noget der kører, så vi har for meget støj hernede til det der. Ja, det er dejligt så, at de har sådan en panel, man kan støje der, jo. Man kan godt huske, at de skulle på dagen hjem, de har gået lige forrige år. Så var lige uge omkring på Møllefilmen der, så jeg har set, at det er Ja, det ligger rigtig skønt hernede, men og tænker vi, de byggede det, der var det jo helt alene. Der var kun et klubhus i forvejen, men nu er vi jo blevet helt omringet. Ja, men du må lige gøre, hvad du kan, hvis du skal hætte hjem for 5 år. Og 4 uger, det er jo okay. Jamen, tak skal du have. Tak for, du kaldte ind, og så sov godt, eller hvad det nu bliver til. Ja, jeg håber, jeg får mere i nok. Det jeg har fået. Ja, men et par stykker skal det nok blive. Vi starter med lidt morgenkaffe eller formiddagskaffe, og så lader vi lidt med videre i morgen. Ja, 73 kender. QRZ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, listening. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. QRZ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Denmark Radio. QRZ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest and any Danish contest station, QRZ. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio.
Det sker I der. Q1Z, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Q1Z, Oscar Zulu 4. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. Uniform X-ray 7P, United X-ray 7 Quebec. Uniform X-ray 7 Quebec, thank you, 172. QSL 59009. 009, thank you. Thank you, bye-bye. Wow, 25 dB over 9. Jamen, tak skal du have. Det er ikke dårligt, men det ikke. Har I fået nogle kursorer i loggen? Ja, det har vi da, men det går lidt langsomt lige nu, så sådan er det jo. Jeg synes også, det er lidt nævnt her, når John og jeg, de har da fået kørt 525 indtil videre. Ja, men det er rigtig godt gået. I er kun to jo. Det er jo det. Hvor langt er I kommet op? Ja, vi har kørt 580 eller sådan noget. Nå, hvor mange er I? 3 eller 4 år, hvor jeg står lige nu? Ja, vi er kun 3. Nå, så det sidste han ikke lavet ret meget over ved jer, så. Nej, det har han heller ikke. Det var mig. Det er jo ikke noget af det jo. Så nej, jeg vil lige høre, det gik vi, du sagde, I skulle være, vi skulle være nogle stykker i gang, så jeg bare, det skal jeg jo. Ja, nej, men det er jo fint nok. Vi havde lidt problemer med, at vi forstyrrer hinanden jo, men det er ved at forløst, og det brugte vi noget tid på. Ja, der er altid været startvanskeligheder, det kan man nok ikke komme ud, når man særligt, men ja, så mange, der skal køre fra et lille sted, så vil man lave lidt forstyrrelse. Ja, vi havde jo en idé, og vi har også nogle ting, som vi ved, der virkede, som vi brugte meget tid på at få til at virke. Vi skulle prøve at se, om vi kunne lave det nemmere og sådan noget der. Noget lykkedes, og noget lykkedes ikke, og det vidste vi godt, så derfor har vi også brugt den her ligesom til at prøve lidt. Ja, selvfølgelig, så jeg har det der over lige prøve 20 meter, fordi jeg kan se, der er et sted, hvor Greyline er, de tænker, at jeg kunne ramme på bilen. Det skal jeg over se lidt, hvor det ikke lade sig gøre. Jamen, det kunne da være meget sjovt, så det er jo godt nok, så vi har fået nogle filter på og sådan noget der, så jeg tror, vi har en bedre løsning. Jeg skulle prøve at køre noget 15 meter på 40 meter antenne her, men jeg forstyrrer lidt, men det tror jeg, vi har løsning på. Ja, det er jo fint, at man kan meget med filter og så noget adskillelse. Det er bare at hjælpe gevaldigt på os. Nej, det hjælper meget, men det kører vi også med kilowattring jo, så der kommer altså noget ud jo. Ja, det er det, jeg sidder også her med, jeg spiller lige omkring 1100 watt ud lige nu, kan jeg se på den, så det vil godt fremad det her. Ja, nemlig, men altså nu, og du har en bil og så en 40 meter antenne i samme mast, så du kører 15 meter på, så er der, jeg tror ikke, der er mere end et par meter, jeg tror ikke engang, der er 2 meter mellem fødepunkterne. Ja, så kan det godt give en lille knald på den anden radio hver gang, at man taster ind på 15 meter. Ja, men det går åbenbart meget godt. Vi skal lige kigge der lidt frekvenser, hvor det ikke går så godt, men vi skal bare tage det hen til den anden, så har vi det til at køre. Ja, det er fantastisk. Jeg vil prøve at hoppe tur på 20 meter og se, om jeg er heldig der med et eller andet, og så kan vi prøve at tale til senere, hvis de er vågne hele natten. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Jeg kører hjem nu her lige om lidt, og så fortsætter vi igen i morgen, så det kommer langt foran os, hvis vi holder gang i natten. Ja, men jeg ved ikke, hvor længe jeg vil holde. Jeg har lige ventet at få en lur her på en lille time tid, men John han lige tog lidt. Så tænker jeg, at jeg tager hundevagten et par timer endnu eller sådan noget, og så tror jeg også, at jeg stille og roligt lukker af der, når det er, fordi det er jo mange timer siden, man skal have lidt ud af søndag. Ja, nemlig, men det er sådan, klart er sådan, at min erfaring, det er den, der holder længst ud om aftenen, ja, fordi jeg siger, at man skal starte så tidligt om morgenen, men der kommer der aldrig rigtig nogen der først. Man skal lidt op i formiddag, før der kommer gang i den igen. Det skal man, fordi folk de skal lige have natten med en gang, så det kan man sige jo. Ja, nemlig, så det er sådan noget lignende. Men vi har taget det som en optræk til, at vi skal køre den der CQ Worldwide X-contest om 14 dage. Ja, det ser du godt, dengang jeg er over besøg her derovre, så det er jo rigtig fint, at vi lige bruger den her som opvarmning.
jamen også det er også, vi har jo et ekstra sæt udstyr med og sådan noget der, så hvor vi skal være og hvor meget vi skal... Så jeg tror, vi begynder at få det til at køre nu. Ah, det lyder spændende. Det lyder spændende, så... Men Svend, jeg vil ikke tage mere jeres tid derovre nu. I må have en knaldgod contest resten af natten, eller hvor længe I nu bliver ved de andre sidder over ved dig. Nej, der er kun mig tilbage, du. Nå, for det, de andre lige nu siger, at han tager hjem. Du skal have fat i ham Jakob, han skal der se at være der mere vågen. Ja, men han er ikke så meget for det her, synes jeg. Han kan godt lide det at slå fagne, men han har ikke sådan været god, han har ikke haft lyst til det at køre content. Så det er det, og han der kørte 40 meter, han havde en aftale med fruen lidt tidligt på aften. Han der kørte 20 meter, han havde kørt 30 i det, så var der kun mig tilbage. Ja, det kan du høre på det hele, Jens. Så må du lige tage en halv time mere, så du lige tager flaget. Ja, men det gør jeg også, så kan de andre starte lidt tidligt i morgen. Det er jo lige præcis det. Men kan du have en fantastisk aften, ikke også? Jo, men jo længere jeg holder på dig, jo færre kontakter får du kørt. Ja, du er en laband, er du. God jagt, ikke også? 73. Ja, 73, og tak for du kan lidt. Selv tak. Hej du. Thank you. QRZ. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. CQ contest, CQ contest, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio, contest. Delta Kilo again. Oh, very weak. The Delta Kilo again. Delta Kilo 5, Whiskey Oscar. Delta Kilo 5, Whiskey Oscar. Delta Kilo 5, Whiskey Oscar, 173. Roger, 59064, number 64. 064, thank you. Bye-bye. Bye-bye. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Romeo. QRZ again. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Delta Kilo 5, Whiskey Oscar, we worked before, over. QRZ, Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio. Oscar Zulu 4, Echo Denmark Radio, contest. Alpha Charlie again. Alpha Canada X-ray, again. Radio question mark, Alpha Charlie X-ray again. Radio November 4, Alpha Charlie X-ray, 174. Zero four zero, QSL. Thank you, bye-bye, QRZ. Delta Oscar 6 November, India, 175. Thank you, 5911013. 013, thank you. Oscar Zulu 4, Echo Delta Radio.
Whiskey, 485,